Hej, vædder! Så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video, det er til vædder, sol, måne og ascendant. Og som jeg plejer at sige, så vil jeg altid anbefale dig at se din ascendant og månetegn, for nogle måneder vil de resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Når det er sagt, så lad os komme over til din læsning. Det første, der springer mig i øjet, det er, at det her det er måneden, hvor tingene lykkes for dig. Der er fokus på lykke, der er fokus på held. Der er, og jeg vil endda våge at påstå, at hvis du går en tur ud på din græsplæne eller naboens græsplæne, at du vil falde over en masse firkløver. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er det, at jeg får ind, men det gør jeg. Du er virkelig i dit stærke hjørne. Du bliver beundret fra nær og fjern. Du har en sex appeal og en udstråling, som man bliver tiltrukket af. Du står altså også enormt stærkt i dine energier her i april måned. Og det er ligesom om, du startede på en frisk gren tankemæssigt, at nu har du besluttet dig for, at det er det positive, der skal have lov at fylde. For jeg ser det her forandringsskifte, altså det her mindset, at du bliver i hvert fald mere bevidst om det i april måned. Så er der altså fokus på kærligheden. Og kærligheden ser jeg kan udspille sig på flere scenarier. Enten handler det om, at du møder en ny kærlighed, der virkelig blomstrer, hvor den her kontakt og den her forståelse for hinanden, sådan rent elementær grundforståelse for hinanden, virkelig, virkelig blomstrer. Men der kan også være tale om venskab. Et venskab, som virkelig blomstrer her i april måned. Jeg tænker det, du siger det. Skal vi ikke gøre? Jo, vi skal så. Altså, en genkontakt kan det også være, at du ikke har haft kontakt til en veninde i lang tid, og lige pludselig så giver hun eller han lyd fra sig ud af det blå igen. Så der er flere aspekter her, som jeg får ind. Der er altså også tale om en festlig begivenhed. Måske du skal giftes her i april måned. Måske du skal til bryllup eller skal til navndåb. Men der er i hvert fald fokus på kærligheden. Det kan også være, at du venter dig, eller har lige fået at vide, at din søn og svigerdatter venter sig. Men der er i hvert fald fokus på kærligheden big time her i april måned. Familiemæssige begivenheder eller festlige begivenheder er altså også nøgleordene for denne måned. Der er noget med noget vejledning, noget rådgivning, noget guidance, jeg får ind. Så enten er det dig, der vejleder, der giver den her vejledning eller hjælp, eller også så opsøger du nogen, der kan hjælpe dig. Det kan være en præst. Det kan være en spirituel vejleder, noget. Det kan være i forbindelse med en tromme healing. Der er mange aspekter, men jeg ser i hvert fald det her med at søge hjælp, råd og vejledning. Det er også sådan, at det vil være rigtig godt for dig, når
når og hvis, at du kan lide at meditere, at du fokuserer på det femte sakra, for det er altså en af de kort, som er kommet igennem i dag. Så giv det femte chakra en kærlig tanke, når det er sådan, at du gennemgår din daglige meditation. Kærlighed. Altså, kærlighed er i den grad i førersædet her for april måned for vederen. Kærligheden til dig selv, kærligheden til andre, venskaber, familie og partnerskaber. Men der er altså også noget med, at enten er du blevet gjort uret, eller også er der noget juridisk, du venter på en afgørelse for. Og der ser jeg altså, at der vil falde afgørelse her i april måned. Og jeg har den her fornemmelse af, at svaret ikke bliver som forventet. Så hvis du har sat dig op for en positivt svar, så har jeg altså fornemmelsen af, at det er modsat. Eller hvis du har sat dig op på et negativt svar, så har jeg opfattelsen af, det er modsat. Det håber jeg giver mening. Men det handler altså også om at bevare fokus. Og bevare det gå på mod, som du i den grad har her i april måned. For du står enormt stærk, og du shiner, og lad ikke nogen tage dit shine. For du har ret til at stå der og skinne så smuk og fin, som du nu er. Sæt dig selv i fokus. Og tro på dig selv her i april måned. Jeg har trukket et par englekort til dig, og du har fået kortet. Lad dig ikke begrænse af dine tanker, så have fokus på, hvor går dine tanker hen af. Er de i negativ drift, så stop dig selv. Og eventuelt lave noget mind control, altså der er en masse videoer på YouTube, det kan jeg godt anbefale dig at gå ind og finde, eller simpelthen lave noget guided meditation, for at du kan få tankerne under kontrol igen. Og så handler det om, at i den her måned er det altså der, du skal handle. Det er der, du skal handle aktivt på de ting, som ligesom har stået i gemmebroen, eller er kommet bagerst i køen i forhold til at få løst nogle opgaver. Det kan være, at du på dit hus trænger til at få skiftet nogle brædder, eller få gjort haven fin, eller ordnet terrassen, you name it. Men det er i hvert fald nu, at der skal gøres noget ved tingene. Og så ved du har flere kræfter, og du har mere styrke, end du plejer. Og det er netop også derfor, at der skal omsættes her i april måned. Og så har du fået kortet, du har skjulte kræfter. Så ved, at du besidder altså en større styrke og en større power, end du selv lige er klar over. Så lad være med at undervurdere dig selv. Det kan nogle gange være nemmere sagt end gjort. Og ved at der kommer, er der en dag, altså, så brug din energi fornuftigt. Fordi det er bare et spørgsmål om tid. Så begynder tingene at vinde igen. Så benyt tiden til fulde, når nu her i april måned, hvor energien er så lette for dig, og hvor tingene kommer så nemt til dig. Det sidste kort, jeg har til dig, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i april måned. Og du har fået en granat. Rensning og afgiftning.
Det er tid til at give slip på fysisk og energimæssige gifte i dit liv. Granat. Yes! Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære vedder. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler, liker og kommenterer mit opslag. Det bliver jeg så glad for. Vi ses i maj måned til endnu en læsning. Kan du have det godt? Hej hej!